Der sidder en afbryder lige til venstre, ja. Som bliver aktiveret af en stødstang. Ja. Og magneten her producerer en lav spænding, som så på det tidspunkt bliver løber igennem brevløber, og så bliver afbrudt mekanisk. Så kommer der en lille spænding. Så det er det, man forstår, med viser eller platiner inden, der er en omfordeler. Der sidder en hver indvendig isolering. Og tændrøret? Jamen, det er tændrøret. Det er tændrøret. Ja, det er tændrøret. Det er ikke helt, men det er som en næsten som en ja. Ja. Ja, det er kun det samme. Ja. Og det har for eksempel været en udfordring for os at sætte os ind i. Det har taget os et stykke tid, men nu er vi nået til, at vi kan også blive på anden måde. Ja. Det er vi godt. Det er koldt der. Ja, der er jo der er nu 5%, ikke? Det er sådan nogle moderne benzin. Det tror jeg, det er der jo. Ja, det er rigtigt. Ja, du drejer ligesom sidst. Ja. Du ender at være med at... Det er jo lidt koldere i dag. Ja, det er ikke. Det er også lidt. Er det sådan, man skal gøre hver gang, man skal starte? Det er jo ingenting. Vi får det ved vores erfaring. Ja. Godt. Vi har kun startet med tre eller fire øvrigt. Det er en masse meget. Vi har ikke købt, at vi kører kun halvandet minut. Det er en god. Så er der selvstarter på, man starter. Ja. Yes. Vi var også meget imponerede første gang, vi startede første gang, og vi troede ikke vores egen øre. Det er igen der. Ja, men hvad tror du, vi kan nu uden at snaps? Nu løb julet fra baglæns, så det er fordi, det var vibrationen. Ja. Ej, den ligger så ikke. Så skal det lære snart. Det er jo koldt. Okay. Ja, ja. Det er en jubilæum. Ja, det er en jubilæum snart. Det er 100 års jubilæum. Ja, jo. Det er jo godt.